Indonesisk sprog. Indonesisk er det nationale og officielle sprog i hele Indonesien. Det er det officielle kommunikationssprog, der undervises i skoler og bruges til udsendelser i elektroniske og digitale medier. Indonesien er et af de mest flersprogede, især tresprogede, lande i verden. Størstedelen af indonesere taler også deres egne regionale eller etniske sprog. De mest udbredte er javanesisk og sundanesisk. Disse to regionale sprog har haft en betydelig indflydelse på selve det indonesiske sprog. Indonesisk har et stort antal talere over hele landet. Sammen med diasporaen, der bor i udlandet, er indonesisk et af de mest udbredte sprog i verden. Udover sin nationale betydning er indonesisk også anerkendt som et officielt sprog i andre lande, såsom Timor-Leste. Indonesisk sprog undervises og bruges også officielt i skoler, universiteter og institutioner over hele verden, især i Australien, Holland, Japan, Sydkorea, Timor-Leste, Vietnam, Taiwan, USA, Storbritannien og andre. Grundlæggende indonesisk sprog. Indonesien har en lang historie med bånd til europæiske nationer, især siden kolonitiden. Noget af det indonesiske ordforråd er blevet absorberet i adskillige europæiske sprog, især hollandsk og engelsk. Indonesisk indeholder i sig selv mange låneord, der stammer fra europæiske sprog, især hollandsk, portugisisk, spansk og engelsk. Indonesisk sprog indeholder også låneord afledt af sanskrit, kinesisk og arabisk. Disse låneord er blevet en del af det indonesiske sprog, påvirket af faktorer som handel og religiøse aktiviteter. Denne indflydelse har varet ved siden oldtiden i den indonesiske øgruppe. Grundlaget for standardindonesisk sprog er riomalayisk. Over tid har dette sprog gennemgået ændringer på grund af dets brug som arbejdssprog i kolonial administration og forskellige standardiseringsprocesser siden begyndelsen af det 20. århundrede. Navngivningen af indonesisk sprog begyndte med proklamationen af ungdomsløftet den 28. oktober 1928. Dette var for at undgå indtrykket af sprogimperialisme, hvis navnet malaysisk forblev i brug. Denne proces adskilte nutidens indonesiske sprog fra de malaysiske varianter, der tales i Riau og på den malaysiske halvø. Den dag i dag er indonesisk et levende sprog, der konstant producerer nye ord, både gennem skabelse og gennem absorption af regionale og fremmedsprog. Selvom indonesisk forstås og tales af over 90% af indoneserne, er det ikke modersmål for de fleste af dets talere. Langt de fleste indonesere taler et af de 748 sprog i Indonesien som deres modersmål. Udtrykket indonesisk forbindes oftest med den standardform, der bruges i formelle situationer.
Denne standardsprogvariant er dilersisk beslægtet med de malaysiske former, der bruges til daglig kommunikation. Det betyder, at indonesisk sproggede ofte bruger den dagligdags variant eller blander den med andre malaysiske dialekter eller deres modersmål. I øjeblikket er indonesisk sprog meget udbredt på universiteter, i massemedier, litteratur, software, officiel korrespondance og forskellige andre offentlige fora, så man kan sige, at indonesisk sprog bruges af alle indonesisk-sprogede borgere. Indonesisk fonologi og grammatik anses for at være relativt let. Ifølge nogle forskere kan de grundlæggende færdigheder i grundlæggende kommunikation læres på blot et par uger. Jeg minder dig om at støtte denne kanal ved at klikke på synes godt om, del, kommunalenter, abonner og klikke på notifikationsikonet, så du kan få de seneste oplysninger fra denne kanal. Tak fordi du så denne video. Vi ses i den næste video.